Se på hende på videooptag. Ja. 100. Du skal jo klare til sig en gang. Højt til dig. Ikke optage nu. Det var klar, jeg var. Jeg optager. Husk, at jeg har læst set den der film der lidt. Jeg optager længe, kan du? Du ved, der kommer du nu gennem mit liv. Tag det på, tag det på. Hallo? Ja, hallo? Kan du lige sige til Anne, at jeg ikke kommer til fest i morgen, fordi den her sang ikke kommer? Gider du forsøge at gøre det? Ah? Gider du forsøge at gøre det for helvede, mand? Og så har jeg jo løbet tør for guldtjekker. Hvad? Og så har jeg løbet tør for guldtjekker. Derfor. Guldtjekker. Og så er jeg jo lidt tør for guldtjekker, ligesom der. Hvad så kan I sige til Anne? Hva? Se nu bare, ligesom spasser.